Sidst på sommeren og først på efteråret, der forlader de unge muldvarpe moderens territorium, og så går det ellers i gang på vores græsplæner i vores haver, og så kommer der muldvarpeskud over det hele, og så går jagten ind, så skal vi have de her bæster ud af haven. Men det er du ikke helt enig i, Michael Carlsen. Du er biolog hos Dyrenes Beskyttelse. Du synes faktisk, at vi skal beholde de her små kræ. Ja, det synes jeg. Altså, vi har så meget fokus i øjeblikket på at bevare biodiversiteten rundt omkring, og også i haver og så videre. Og muldvarpen er jo en del af den her biodiversitet. Derudover så gør den jo faktisk ikke rigtig nogen skade i haven. Ikke andet end for øjet, der ser måske. Jeg tror, det er et eller andet med vi danskere og vores græsplæner. Der er altså ikke noget, der skal komme der og forstyrre de rette linjer og den grønne overflade. Så ja, så går jagten ind på muldvarpen. Jeg har en nabo, der, altså hvis græsplænen får en golfbane til at ligne en brakmark, ikke? Altså, der er ikke et strå, der vender forkert og sådan noget. Kan du ikke godt forstå, at han går helt bananas, hvis der kommer sådan en her? Men sagen er jo så, at hvis han ellers er et sted, hvor der er, hvad skal man sige, muldvarpe i nærheden, der kommer aldrig nogen i min have, jeg bor midt inde i byen, men så vil der være blivet med at være muldvarpe, der finder hans have attraktiv. Så denne her kamp, han kører med muldvarpen, den kan han jo så fortsætte år efter år efter år efter år. Og muldvarpen betaler jo prisen hver gang. Det, der sker, hvis man lader en muldvarp være, det er, at den udbygger sit gangsystem i første omgang, og så holder den op, sådan mere eller mindre i hvert fald. Det vil sige, at det bliver en sjælden ting, at der kommer nye muldskud, når først den ligesom har udbygget det her system. Fordi så gør den egentlig bare det der med, at den afpatruljerer gangene, og så tager den det, der dumper ned. Orme, stankelbenslarver, hvad ved jeg, som den så kan finde dernede og leve af. Men det vil altså sige, at når systemet først er bygget, så skal den ikke rende og lave muldskud hele tiden. Og så er det slet ikke sikkert, at man lægger mærke til, at den er der. Jeg har set billeder af sådan nogle arealer, hvor der var vildt gang i den med muldskud til at starte med, da der flyttede muldvarpe ind. Og kigger man på dem et stykke tid senere, så er der ingenting at se overhovedet. Men der er fin aktivitet af muldvarpe. Så det var en mulighed, at han accepterede det der enlige muldskud en gang imellem, og jævnede det med riven, når først han ligesom havde overstået den første voldsomme aktivitet med muldskud på overfladen. Nu siger du det magiske ord, når du siger stankelbenslarver, fordi lige nu der flyver de et dyr, jeg heller aldrig lærer at forstå, nemlig stankelben, de flyver jo forvildet rundt og flyver ind i alle ting, inklusive mig, og jeg kan ikke klare de kryb der. Men det vil sige, så kan muldvarpen faktisk lige pludselig blive et nyttedyr. Ja, jeg ved ikke, hvor ofte de dumme, men de lever jo nede i jorden af græsrødder og den slags. Altså, og muldvarpen tager jo alt sådan noget, der kravler rundt der under overfladen. Så på den måde er den jo også for eksempel, den er jo faktisk et nyttedyr i mange områder, fordi den vender rundt på jorden og sørger for aktivitet og nedbrydning og så videre dernede. Fuldstændig som regnorm og myre gør i øvrigt. Så det, jeg hørte dig sige nu, hvis vi lige skal rekapitulere, eller hvad sådan noget hedder, det er, at vi skal affinde os med en tid, hvor der kommer muldvarpeskud, og efter det, så skal vi glæde os over den her lille, i øvrigt lidt nuttede fyr på det billede, I har sendt med i pressemeddelelsen her, ja. at den lever i vores have. Den gør ikke noget for træet, altså. Nej, og det meste tiden vil du overhovedet ikke lægge mærke til, at den er der. Og som jeg siger, så vil der komme, hvis du har en fast etableret muldvarp, så vil der komme ind imellem et muldskud, men det kan jo lige så godt være inde i bedet hen bag busken. Altså, det er jo ikke sikkert, at det kommer ud på græsplænen. Fordi så bruger den bare gangene til at futte frem og tilbage og samle de her dyr sammen, som den lever af. Michael Carlsen, biolog hos Dyrenes Beskyttelse. Så lad os lad freden sænke sig over villahaverne og lad os leve i fordragelighed med de her muldvarpe. Tak fordi du vil være med her i radioen. Velbekomme. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.